Det er svært at se bort fra en Manchester City-sejr, selvom modstanderen hedder Tottenham øh, i London, fordi øh, de spiller jo bare forrygende Manchester City i øjeblikket. Ja. vinder stort set uanset, hvem de, hvem de skal op imod. vinder og trumler. Ja, og Tottenham har godt nok fået... at ja, de vinder rigtig mange fodboldkampe i Premier League, øh, men ja. det er sådan lidt smalle sejr. Det er sådan lidt, lidt med hiv og sving. Ja, det, det, er, det er fremragende. Det er et stærkere resultat, end, man, end mange måske tror, at bare tage, tage til Shakhtar Donetsk og vinde 3-0 er ja, et fremragende resultat. De tabte over sidste år. Ja, og vi også i Champions League. Og Tottenham, vi havde forventning om, at den der PSV-kamp, den skulle de relativt komfortabelt køre hjem. Og ja. det blev det så bestemt ikke. Jeg ved godt, det blev besværligt gjort af, af ja. et rødt kort. Men... Ja, jeg, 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 synes simpelthen, at City tegner, tegner bare en, en, tand bedre. Ja. Og i sidste sæson vinder de 4-1 på hjemmebane og 3-1 på udebane over Tottenham. Og så er jeg med på, at Tottenham har, har gang i den bedste sæsonstart i, uh, i Premier League. Deres bedste sæsonstart ja. i Premier League. Men de har haft to store hjemmekampe i den her sæson. Det var mod Liverpool og det var mod Barcelona. Og de tabte dem begge to. Og man City er på niveau med de hold i øjeblikket. Jeg går City's vej, og jeg tager den på en Asian Handicap. Minus en. Så de skal vinde med, med to overskydende mål, så får de 2-25, hvis de gør det. Jamen så skal de vinde 2-0. <laughs> <laughs> Nej, fordi du, du nævnte resultaterne fra sidste år, men Tottenham har altså kun lukket tre mål ind i, ja. uh, i Premier league sammenhæng. Og Spurs har lidt svært ved at score i øjeblikket, så jeg kunne godt forestille mig, at Kane og Co. kommer fra banen uden at score. Øhm, men jeg spiller altså en kamp, hvor jeg spiller under tre mål på et mm. ja, ja, Jeg går lidt, lidt, uh, lidt mod, uh, mod linjen. Uh, netop fordi jeg tror, at Tottenham ved godt, at de skal ikke frem og, og prøve okay. at, at spille for højt op på banen. Uh, så løber de ind i kniven. Ikke? Så jeg kunne godt forestille mig, at han lige skubber dem uh, 10 meter baglæns og, og, og får lidt, prøver at få lidt ro på, på den der og City de behøver ikke. At og ud af det. de, scorer mange mål, men de kan også godt vinde 1-0, 2-0. Og jeg tror, at sådan en topkamp, det det, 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 er sådan lidt min forventning, det her, at, at, Tottenham kommer til at have fokus på, på, det, på det defensive. Så en kamp med, med højst tre scoringer, kommer der tre, så får jeg penge tilbage. Mandagskamp, fremragende topkamp, altså fra, fra Premier League.